Det er nu blevet en søndag, den 2. juni 2019, og på disse klip ses de danske speedwaykører, der skal deltage i DM-finalen på Moldau Speedway Arena. Den fandt som bekendt sted fredag aften den 30. maj 2019. Bender og jeg har med vilje ventet med at offentliggøre vores optagelser, da TV2 som bekendt var til stede på Moldau, og de sendte DM-finalen live via TV2. Men nu er det som sagt blevet en søndag, og derfor har jeg besluttet at lave den her film ud af de optagelser, som vores datter Martine, Bente og jeg, vi optog, mens vi opholdt os på Moldau Speedway Arena fredag den 30. maj. Vejret, det kunne bestemt have været bedre. Maj måned har jo, som en del af os husker, været ualmindeligt tør. Men her de sidste dage, der vendte vejret fuldkommen, og hvis ikke man vidste bedre, så skulle man tro, at vi var i oktober måned med det vejr, vi har her, fredag den 30. Det havde regnet det meste af dagen, og vi var nok nogen, der havde en ekstra rynke i panden i betænkelighed omkring, hvordan det måtte ville gå. Og de mange frivillige og ledelsen på Moldau Speedway Arena, de kan nu kigge tilbage på et vellykket arrangement, der på alle måder klappede, så det var en stor fornøjelse. Og I fortjener virkelig et kæmpe stort skulderklap for det fantastiske store og ildhufyldte arbejde, I har udført. Nu vil vi overlade resten af det her ind til heatstart til det, der foregik på Moldau Speedway Arena.
Jens Vold Lassen og Egon Frager, som har holdt en lille tale. Velkommen til. Tak for det. Og på vejen til Bode vil vi også gerne byde velkommen til publikum, sponsorer, supporter, frivillige og ikke mindst de kører af deres mandskab, der deltager i DM-finalen i Speedway for individuelle kører her på Mondeo Speedway Arena i Holsted. Vi er stolte af, at Holsted Speedway Klub igen i år har formået at trække et stort arrangement hertil. Det giver opmærksomhed til både sporten, til klubben og til Vejen Kommune. Mondeo Speedway Arena kan rumme flere tusind tilskuere, og det ser ud til, at på trods af vejret, at der er fyldt rigtig godt op. Vi er glade for, at så mange har fundet vej hertil, også i år, hvor arenaen kan fejres i 30-års jubilæum. En arena, hvor klubben hele tiden sørger for at få den opkvalificeret med større faciliteter. Speedway er i øjeblikket den eneste elitesport, som vi har i Vejen Kommune. Men et af Danmarks førende hold i Superligaen og mange nye talenter på vej, regner vi med, at vi også kan fejre de næste mange jubilæer med store begivenheder her i Holsted. Et af vores slogans i Vejen Kommune er, at nogle tror, at fællesskaber kun findes på nettet, andre flytter fra Vejen Kommune. Selvom vi i dag skal se førende dyste individuelt mod hinanden, så står der mange mennesker bag, og det gør der uanset, om du kører elite, eller bredde, som et hold, eller som individuel. Speedway er et stort fællesskab, og der er en stor opbakning fra både ansatte, frivillige, klubben omkring dig, men også blandt jer tilskuere. Jeg håber derfor også, at I vil være med til at banke de mange frivillige indsats op her i dag. Uden dem og de mange timer, som de ligger her i arenaen, kan man ikke afvikle så flot et arrangement. Tak for det. Nu skal vi se det, det handler om. Løbet skal i gang, og om nogle timer har vi svar på, hvem der vinder og os DM. Velkommen til alle. Jeg ønsker jer rigtig godt løb. Tusind tak til jer. Jeg giver ordet videre til min kollega Torben Hansen. Og vi skal gøre med præsentationen af Aftens finale. Kører nummer 1, Nikolaj Klingers. Kører nummer 2, Frederik Jallersen. Kører nummer 3, Claus Wissing. Kører nummer 4, Nikolaj Busk Jacobsen. Kører nummer 5, Niels Christian Iversen. Kører nummer 6, René Bang. Kører nummer 7, Nicky Petersen. Kører nummer 8, Bjarne Pedersen. Kører nummer 9, Mikkel Bæk Jensen. Kører nummer 10, Rasmus Jensen. Kører nummer 11, Mikkel Mikkelsen. Kører nummer 12, Mads Corneliusen. Kører nummer 13, Jonas Jensen. Kører nummer 14, Michael Jensen Jensen. Kører nummer 15, Sam Jensen. Og kører nummer 16, Kenneth Bjerg. Og inden de to reserver kører nummer 17, Jonas Seibert. Og kører nummer 18, Mads Hansen. Og nu tror jeg, at publikum er klar til at se første heat. Så
historie, den kommer her om et øjeblik. Hvad har vi i rød, Nikolaj Klint? Vi har i blå Frederik Jakobsen, i hvid Claus Wissing og i gul Nikolaj Busk Jakobsen. Og ja, der er ikke så meget at sige om det, udover at rød Nikolaj Klint, han er den, der er sluppet bedst for start her, heat nummer 1, og har indtaget førstepladsen. Og det er jo altså alles kamp imod alle. Her er der ikke tale om par speedway eller klub speedway eller noget som helst andet. Det er simpelthen hver enkelt speedway-kørers personlige egotrip, der er afgørende for, hvem der bliver Danmarksmester. Men det er stadigvæk, som det kan ses, Nikolaj Klint, der ligger i front, og så ligger på anden pladsen i blå Frederik Jakobsen, tredje plads gul Nikolaj Busk Jakobsen og fjerde plads hvid Claus Wissing. Det var en både våd, tung og fugtig bane at køre på, og det kunne bestemt ses på kørende. Heat nummer 2. Rød Niels Christian Iversen, blå Nicky Petersen, hvid René Bak og gul Bjarne Petersen. Og det blev i heat nummer 1 en fin heat-sejr til Nikolaj Klint. Her i heat nummer 2, der er det, som det kan ses, rød Niels Christian Iversen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Nicky Petersen på andenpladsen, hvid René Bak på tredjepladsen og gul Bjarne Petersen på fjerdepladsen. Men de tre kører, der kommer til at ligge bagved den kører, der er forrest, de får strålen fra deres kollegaer, og det kunne man bestemt se både på deres køredragter og på deres speedway-maskiner. Og ja, lider virkelig med dem, der skal hen og rengøre både køredragt og speedway-maskinen bagefter. Men det er præmisserne. Heat-sejr til rød Niels Christian Iversen. Anden plads Nicky Petersen, tredje plads René Bak og gul Bjarne Petersen på fjerde pladsen. Heat nummer 3. Rød Rasmus Jensen, blå Mikkel Mikkelsen, hvid Mikkel Bæk og gul Mads Cornelissen. Og der er det i øjeblikket hvid Mikkel Bæk, der ligger på førstepladsen. Men han er skarpt på fuld af i rød Rasmus Jensen. Og der er ikke nogen tvivl om, at Rasmus Jensen han vil overhale. Det er jo lige nøjagtigt det, han gjorde her, faktisk næsten på målstregen. Og på den måde, så skubbede han Mikkel Bæk ned på andenpladsen og indtog så selv førstepladsen. Og nu ligger Mikkel Bæk så i hvid på andenpladsen, og blå Mikkel Mikkelsen ligger på tredjepladsen, og gul Mads Cornelissen ligger på fjerdepladsen. Men som det ser ud i øjeblikket, der er blevet det en sikker heat-sejr til den lokale Rasmus Jensen. Heat nummer 4. Der har vi rød Sam Jensen, blå Michael Jebsen Jensen, hvid Kenneth Bjerre og gul Jonas Jeppesen. Og der sker det, at Jonas Jeppesen han styrter. Det er ikke et alvorligt styrt, men han, det skete heroppe. Han snurrede simpelthen rundt, og så bliver heatet stoppet, og der bliver etableret en omstart. Men der får Jonas Jeppesen i gul ikke lov til at deltage, så de er faktisk kun tre kører i den efterfølgende omstart. Det er den, der kører her, og det er rød Sam Jensen, blå Michael Jebsen Jensen og hvid Kenneth Bjerre. Og der er det hvid Kenneth Bjerre, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger blå Michael Jebsen Jensen på andenpladsen og rød Sam Jensen på tredjepladsen. Og på det her tidspunkt var der naturligvis ikke nogen af os, der kunne vide, hvad der ventede os i aftens løb. Men det skulle faktisk vise sig, at der ventede en meget, meget stor overraskelse. Og den får I naturligvis at høre om efterhånden, som heatene de bliver kørt. Men som det ser ud i øjeblikket, der er det Kenneth Bjerre, der om et øjeblik kører i mål som sikker heatvinder af nummer 4. Michael Jebsen Jensen anden plads og Sam Jensen rød tredje plads. Heat nummer 5. Rød Jonas Jeppesen, blå Nikolaj Klint,
hvid Niels Christian Iversen og gul Mikkel Bæk. Og der er det i hvid Niels Christian Iversen, der med sikker hånd har indtaget førstepladsen. Andenpladsen, rød Jonas Jeppesen. Tredjeplads, gul Mikkel Bæk. Og fjerdeplads, blå Nikolaj Klint. Men Niels Christian Iversen, han viser her, at det er ikke nogen tilfældighed, at han har vundet Danmarksmesterskabet adskillige gange, og der er ikke nogen tvivl om, at han vil nok gøre alt for at gentage succesen her i aften på Moldovs Pitplay Arena. Han har endda tid til at kigge sig bagud, men du kan tage det roligt, Niels Christian Iversen. Du er helt alene i front og kan her køre over målstregen, som sikkert vinder af heat nummer 5. Heat nummer 6. Rød Michael Jebsen Jensen, blå Rasmus Jensen, hvid Frederik Jacobsen, gul René Bak. Og der er det rød Michael Jebsen Jensen, der har indtaget førstepladsen. Men der er virkelig kamp om den der nok så eftertragtede førsteplads. Men indtil videre ser det ud til, at Michael Jebsen Jensen har fået etableret et fint forspring, og det vil han nok forsøge på at bibeholde hele igennem. Men ingen tvivl, viser han den mindste svaghed, så vil det øjeblikket blive straffet af mindst Rasmus Jensen og også Frederik Jacobsen og René Bak. Men indtil videre, der er det stadigvæk Michael Jebsen Jensen, der viser hans ildhufyldte kørsel, og det vil naturligvis medføre en sikker heatsejr om et øjeblik. Og det skete her. Anden plads Rasmus Jensen, tredje plads Frederik Jacobsen, gul René Bak på fjerdepladsen. Heat nummer 7. Rød Mikkel Mikkelsen, blå Sam Jensen, hvid Nicky Petersen og gul Claus Wissing. Og der er det i hvid Nicky Petersen, der har indtaget førstepladsen. Han er jo ganske vist også her på hjemmebane og kender efter mere end 16 års medlemskab Moldovs Pitplay Arena særdeles godt. Og der er ikke nogen tvivl om, at det vil han jo forsøge at udnytte maksimalt hele aftenen. Og så ligger i øjeblikket rød Mikkel Mikkelsen på anden plads, tredje plads Jan Jensen, der også er på hjemmebane, og så gul Claus Wissing på fjerdepladsen. Men det er fortsat Nicky Petersen, der udnytter hans styrke og hjemmebane fordel, og har her stadigvæk en fin førsteplads i heat nummer 7. Og han vinder også her heatet, mens Mikkel Mikkelsen kommer ind på andenpladsen, og Sam Jensen på tredjepladsen, og Claus Wissing på fjerdepladsen. Heat nummer 8. Rød Nikolaj Busk Jacobsen, blå Bjarne Petersen, hvid Mads Cornelissen og gul Kenneth Bjerre. Og igen er det Kenneth Bjerre, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Bjarne Petersen på andenpladsen, og rød Nikolaj Busk Jacobsen ligger på tredjepladsen, og så ligger Mads Cornelissen i hvid på fjerdepladsen. Men Kenneth Bjerre, han er mildt sagt flyvende, og der venter ham sandsynligvis en ny heatsejr forud, hvis han fortsætter med at køre, som han gør her. Og så kører kørende ud på sidste omgang, og det er stadigvæk, som det ser ud i øjeblikket, Kenneth Bjerre, der ser ud til at være sikker heatvinder af heat nummer 8. Andenpladsen går til Bjarne Petersen, og tredjeplads Nikolaj Busk Jacobsen, og fjerdeplads Mads Cornelissen. Heat nummer 9. Rød René Bak, blå Kenneth Bjerre, hvid Nikolaj Klint, gul Mikkel Mikkelsen. Og der er det igen Kenneth Bjerre i blå, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i rød René Bak på andenpladsen, gul Mikkel Mikkelsen og Nikolaj Klint. De kæmper om tredje og fjerdepladsen. Men det er stadigvæk Kenneth Bjerre, der ligger i en fantastisk fin position her på førstepladsen. Og så ligger i rød René Bak på andenpladsen. Og gul Mikkel Mikkelsen på tredjepladsen og hvid Nikolaj Klint på fjerdepladsen. Og på det her tidspunkt, der var det begyndt at støvregne. Og det havde altså lidt problemer, for så vidt angår det at se kørende ned i den anden ende af banen. Men sikker heatsejr igen til
Kenneth Bjerg. Heat nummer 10. Der sker det, at Mads Cornelissen han kører i snoren, og det medfører en udelukkelse, og så kommer reserven ind og kører på den plads, som bliver tom efter Mads Cornelissen. Og det er så her under omstarten Jonas Seifert, der kører i stedet for Mads Cornelissen. Og så er der i blå Niels Christian Iversen, hvid Sam Jensen og gul Frederik Jacobsen. Og der er det igen Niels Christian Iversen i blå, der er indtaget førstepladsen. Men han kigger bagud, og det kunne tyde på, at han bestemt ikke føler sig fuldstændig sikker på, at han kan være i fred. Så derfor vil han lige sikre sig, hvor er de andre henne. Og der er det jo så Frederik Jacobsen, der ligger på andenpladsen, og Sam Jensen i hvid på tredjepladsen. Og så ligger Jonas Seifert Salk på fjerdepladsen. Men heatet, det tilhører Niels Christian Iversen, og han vandt derfor også heat nummer 10. Heat nummer 11. Rød Bjarne Petersen, blå Mikkel Bæk, hvid Claus Wissing og gul Michael Jepsen Jensen. Og der er det i rød Bjarne Petersen, der har indtaget førstepladsen. Og lige nu, der er det i blå Mikkel Bæk, der ligger på andenpladsen. Og så ligger i gul Michael Jepsen Jensen på tredjepladsen. Men nu arbejder Michael Jepsen Jensen sig op igennem feltet, og han er faktisk heroppe og råber andenpladsen fra Mikkel Bæk, hvorved han så skubber Mikkel Bæk ned på tredjepladsen, og så er det så på fjerdepladsen i hvid Claus Wissing. Men førstepladsen, den tilhører Bjarne Petersen, og dermed en sikker heatsejr. Heat nummer 12. Rød Jonas Jepsen, blå Nikolaj Busk Jarlsen, hvid Rasmus Jensen og gul Nicky Petersen. Og prøv lige at se kørende, hvordan de bliver smadret til. Der koster dem et enormt stykke arbejde bagefter. Fordi når de får strålen, og det får dem, så bliver de bare smadret til med alt det der løse og våde dirt, der ligger på banen. Og som det ser ud lige i øjeblikket, der er det rød Jonas Jeppesen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Rasmus Jensen på andenpladsen, og gul Nicky Petersen ligger på tredjepladsen, og blå Nikolaj Busk Jarlsen, han ligger på fjerdepladsen. Og det er jo i hvert fald en overordentlig særsyn at se Nicky Petersen på en tredjeplads. Men det var bestemt ikke nemt at køre på den her bane. Sikker heatsejr til Jonas Jeppesen i heat nummer 12. Heat nummer 13. Rød Nicky Petersen, blå Mads Cornelissen, hvid Michael Jepsen Jensen og gul Nikolaj Klint. Og der er det ligesom om, at Nicky Petersen siger, nej, nu fik jeg en strål alt for mange gange her i heat nummer 12. Nu vil jeg altså lige tage førstepladsen, for så er det alle de andre, der får min strål. Og så ligger på andenpladsen i hvid Michael Jepsen Jensen og blå Mads Cornelissen på tredjepladsen og gul Nikolaj Klint på fjerdepladsen. Mens det er stadigvæk Nicky Petersen, der har indtaget førstepladsen her i heat nummer 13. Men det var bestemt ikke nogen nem bane at køre på, og det må også signere, at de enkelte kører voldsomt, at de fik en masse stink op på deres kørebriller, og de har jo muligheden for at skifte dem alligevel, er det bestemt en hemsko. Men det blev en sikker heatsejr i heat nummer 13 til Nicky Petersen andenplads, Michael Jepsen Jensen på tredjeplads, Mads Cornelissen og gul Nikolaj Klint på fjerdepladsen. Heat nummer 14, blå Frederik Jarlsen, eller rød Frederik Jarlsen, blå Jonas Jeppesen, hvid Bjarne Petersen og gul Mikkel Mikkelsen. Og der er det rød Frederik Jarlsen fra Fjeldsted, der har indtaget førstepladsen. Og så er det i øjeblikket i hvid Bjarne Petersen på andenpladsen, og gul Mikkel Mikkelsen på tredjepladsen, og blå Jonas Jeppesen på fjerdepladsen. Men i øjeblikket, der er det Frederik Jarlsen, der har indtaget førstepladsen i heat nummer 14.
Men nu er kørende så ud på sidste omgang, og det er stadigvæk Frederik Jaugesen, der ser ud til at vinde det her heat. Og det gør han faktisk her. På andenpladsen den går til Hvidbjerne Petersen, tredjeplads Mikkel Mikkelsen og fjerdeplads Jonas Jeppesen i blå. Heat nummer 15. Rød Kenneth Bjerre, blå Claus Wissing, hvid Rasmus Jensen og gul Niels Christian Iversen. Og der er det igen i rød Kenneth Bjerre, der har indtaget førstepladsen. Og det vil altså få en positiv konsekvens, hvis han fortsætter. Og naturligvis tæller det med til Kenneth Bjerres fordel, at som det ser ud her i heat nummer 15, der ligger Rasmus Jensen på andenpladsen. Og tredjepladsen, det er Claus Wissing i blå, og fjerdepladsen, det er gul, Niels Christian Iversen. Og hvis den position holder, så betyder det jo rent faktisk, at Niels Christian Iversen slet ikke får nogen point her i heat nummer 15. Og det er jo i hvert fald et alvorligt handicap, forudsat at Niels Christian Iversen har et ønske om at gøre sig gældende, for så vidt angår at generobre Danmarksmesterskabet her i 2019. Ja, men stadigvæk er det Kenneth Bjerre, der ligger på en førsteplads, og han kører over målstregen her, som sikker heatvinder af nummer 15. Og Rasmus Jensen andenplads, Claus Wissing tredjeplads, og Niels Christian Iversen fjerdeplads. Heat nummer 16. Rød Mikkel Bæk, blå René Bak, hvid Nikolaj Busk Jaugesen og gul Sam Jensen. Og der er det i blå René Bak, der har indtaget førstepladsen, og så ligger i rød Mikkel Bæk på andenpladsen, og tredjeplads hvid Nikolaj Busk Jaugesen og gul Sam Jensen på fjerdepladsen. Men det veksler en del, som det kan ses på billederne. Sam Jensen styrter herop, men er faktisk så fantastisk, så han hopper på maskinen igen og fortsætter med at køre, for heatet det bliver ikke engang stoppet. Det er, hvad jeg kalder for en mandfolkepræstation. Det er sådan noget, der kun er nogle få af, der har det der ildhusfyldte over sig, som nu Sam Jensen er. Han rejser sig, og så fortsætter han med at køre. Ganske vist får han ikke nogen point, men alligevel, det er fantastisk gjort. Men en sikker heatsejr til René Bak i heat nummer 16. Og så kom, prøv lige at se Sam Jensen, som han ser ud. Stakkels ham, men han er et mandfolk. Godt gået, Sam Jensen. Og så kører han derhen og vender ved startsporen. Flot gjort. Heat nummer 17. Rød Nikolaj Klint, blå Bjarne Petersen, hvid Sam Jensen, gul Rasmus Jensen. Og der er det blå Bjarne Petersen, der har indtaget førstepladsen, men der er virkelig fight deroppe omkring den forjættede førsteplads. Prøv lige at se, men Bjarne Petersen, han er ikke sådan at blive skæret med. Når først han har blivet sig fast i bordkanten, så skal man altså stå meget tidligt op for at snyde ham. Han er jo en erfaren kører, og han ved godt, hvad det handler om. Så ingen tvivl, det heat er sandsynligvis hans, medmindre der naturligvis sker noget uforudset. Prøv så lige at kigge på gul Rasmus Jensen, der ligger lige bag ved Bjarne Petersen. Prøv lige at lægge mærke til, hvor snavset Rasmus Jensen han er blevet, fordi han får stedsestrålen fra Bjarne Petersen. Hver gang han krydser Bjarne Petersens bane, så får han strålen fra Bjarne Petersens stavhjul. Og jeg kan godt sige, det sætter sig fast, og de vejer altså adskillige kilo mere, når de er færdige efter sådan et heat. Men sikker heatsejr til Bjarne Petersen i heat nummer 17. Anden plads Rasmus Jensen, tredje plads Nikolaj Klint og fjerde plads hvid Sam Jensen. Heat nummer 18, og det er, hvad jeg kalder for kongeheatet. Det er jo nu min kone Bente, der fik den titel. For prøv lige at se, hvad der sker. Der sker det, at Kenneth Bjerre, han starter, og han havner på fjerdepladsen. Men hvad gør Trapper og Ildhul fyldte Kenneth Bjerre? Han arbejder sig op igennem hele heatet. Og han havner faktisk på førstepladsen. Prøv at tænke jer. Det er, hvad jeg kalder for at være en konge. Prøv at se der. Nu er han faktisk på førstepladsen. Og så kan han køre den sidste omgang her i heat nummer 18, som The King over The King. Fantastisk, Kenneth Bjerre. Det har du virkelig fortjent et styrklap for, så det vil noget. Altså gul Kenneth Bjerre førsteplads, andenplads Mikkel Bæk, tredjeplads Nicky Petersen og fjerdeplads Frederik Jaugesen. Heat nummer 19. Rød Claus Wissing, blå Mads Cornelissen, hvid Jonas Jeppesen og gul René Bak.
Der sker desværre det, at Claus Wissing han styrter og udgår af heatet kort før det er færdigt, og derfor får det lov til at gælde, uden at det skal køres om. Men der er det altså Blå Mads Cornelissen, der har indtaget førstepladsen. Og så er det Gul René Bak på andenpladsen og Jonas Jeppesen i hvid på tredjepladsen. Og så ligger i øjeblikket, der ligger Claus Wissing faktisk på tredjepladsen. Men der sker som sagt et eller andet, som gør, at han udgår af heatet. Den, der har skrevet, at han styrter før målstregen. Og det sker her, ja. Men dommeren lader altså heatet være gældende, uden at beslutte, at det skal køres om. Og det blev en sikker hitsejr til Mads Cornelissen, anden plads René Bak, og hvid Jonas Jeppesen på tredje pladsen. Og så har vi her heat nummer 20, rød Niels Christian Iversen, blå Michael Jeppesen Jensen, hvid Mikkel Mikkelsen, gul Nikolaj Buskjærvelsen. Og der er det hvid Mikkel Mikkelsen, der har indtaget førstepladsen. Men Niels Christian Iversen, han forsøger virkelig det bedste, han har lært, at lave en overhaling af Mikkel Mikkelsen. Men det lykkes hver gang Mikkel Mikkelsen at afvise Niels Christian Iversen. Og det betyder rent faktisk, at så bliver Niels Christian Iversen altså ned på en anden plads. Og blå Michael Jeppesen Jensen ligger på en tredje plads, og gul Nikolaj Buskjærvelsen ligger på en fjerde plads. Men som det ser ud i øjeblikket, da bliver det Mikkel Mikkelsen, der vinder heat nummer 20. Og derfor kan han her om et øjeblik køre målstregen, som sikkert vinder foran Niels Christian Iversen, der kommer ind på anden plads, og tredje plads Michael Jeppesen Jensen, på fjerde plads Nikolaj Buskjærvelsen. Og så har vi her heat nummer 21, det såkaldte finale-heat. Der har vi rød Kenneth Bjerre, blå Nikolaj, eller Niels Christian Iversen, hvid Rasmus Jensen og gul Bjarne Petersen. Og der gør Kenneth Bjerre kort proces. Han ligger sig på førstepladsen, og så skubber han i blå Niels Christian Iversen på andenpladsen, og hvid Rasmus Jensen ligger på tredjepladsen og gul Bjarne Petersen på fjerdepladsen. Og hvis den her stilling holder, så har vi her en ny Danmarksmester, nemlig i rød Kenneth Bjerre. Og han er virkelig en konge over Speedway i øjeblikket i Danmark, i det han har slået Niels Christian Iversen ned af tronen. Og det må bestemt siges at være noget af en præstation. Men hvis man kigger efter, så har Kenneth Bjerre vundet samtlige heat, han har været ude at køre i. Og det er jo derved, at der bliver skabt en vinder. Hjertelig tillykke, kære Kenneth Bjerre, med den fantastiske flotte sejr og Danmarksmesterskab, som du derved har erhvervet dig. Og så skal der deles præmie ud, og det mere, og så videre, og så videre. Og det er jo lige så stille og roligt, hvad personalet på Molde og Skibsværende gør. Tak, fordi I kigger på vores film. Kan I alle sammen have en rigtig god dag. Hej hej. Vi skal lige have de flotte målsikker væk herfra.